I denne film vil der blive forklaret og fortalt om meiose, altså kønscelledeling, og de komplikationer og fejl, der kan ske undervejs. Det her er Henning og Linda. De har nu været sammen i cirka 5 år, og er nu blevet enige om, at de rigtig gerne vil have et barn. Dette synes Hennings forældre også er en rigtig god idé. Linda er nu blevet gravid. For at fosteret dannes, sker der en masse celledelinger. Heriblandt sker der kønscelledeling, altså meiose, som vi nu vil påvise. Meiosen kan man se som inddelt i 2. I den første profase trækkes de fordoblede kromosomer sammen, hvilket resulterer i, at de bliver synlige, og de homologe kromosomer lægger sig sammen i par. Det bliver altså gjort meget nøjagtigt, så de sikrer sig, at deres båndsmønstre passer sammen. Her ses de sammentrådede kromosomer. I metafasen bliver tentrådene, som ses ud i siderne, tydeligere. Kromosomerne er stadig parvis i midten af cellen. Her fastgør tentrådene cellen til centromerne til kromosomsættene. I anafasen skilles de homologe kromosomer og vandrer herefter mod hver sin ende af cellen. Kromosomerne består stadig af 2 kromatider, som nu ikke længere er ens. I telofasen dannes der en cellemembran rundt om hver af de 2 kommende dattercellers kromosomer. Tentrådene forsvinder i denne fase, og kromosomerne trækkes endnu en gang ud. I hver af de nye celler er kromosomtallet nu halveret i forhold til den oprindelige celle. Derfor må vi sige, at alle allegener må være blevet adskilt, som Mendel forudsagde. Men celledelingen er ikke over endnu. Nu sker den anden mitotiske deling nemlig. Delingen, der sker her, er nærmest identisk med mitosedeling. Den eneste forskel er, at kromosomtallet nu er halveret. I anden profase er resultatet det samme, altså kromosomerne er sammentrukne og gøres synlige. Men til forskel fra før er der nu kun et par kromosomer i hver celle. I anden metafase kommer tentrådene ind i billedet igen. Kromosomerne er stadig parvis i midten af cellen, og tentrådene fastgør sig igen til centromerne. I anden anafase skilles kromosomerne og vandrer herefter mod hver sin ende af cellen. Kromosomerne består nu af kromatider, som altså bliver til et kromosom. I anden telofase dannes der en cellemembran rundt om hver af de 4 kommende kromosomer. Tentrådene forsvinder i denne fase, og kromosomerne trækkes ud endnu en gang. Herefter har man de nydannede kønsceller, og meiosen er nu færdig. I meiosen kan der ske en overkrydsning. En overkrydsning sker mellem 2 kromatider. Her bytter 2 kromatidestykker fra hver sit homolog kromosomplads. Det resulterer i, at der dannes en ny sammensætning af gener, så de 4 kromatider ikke længere er genetisk ens 2 og 2. Endnu en fejl, der kan ske, er non-disjunction. Det betyder, at man får et forkert antal kromosomer. Det sker, hvis de homologe kromosomer ikke adskilles i første meiotiske deling, eller hvis kromatiderne i et kromosom ikke adskilles i anden meiotiske deling. I sjældne tilfælde kan begge ting ske. I vores første eksempel ses non-disjunction, hvor de homologe kromosomer ikke er blevet adskilt i første meiotiske deling. Her er det andet eksempel. Dette illustrerer, at kromatiderne i et kromosom ikke er blevet adskilt i anden meiotiske deling. Det tredje og sidste eksempel ses her. Det er en blanding mellem det første og det andet eksempel. Det er altså en non-disjunction, hvor der både er sket fejl i den første og den anden meiotiske deling. Endnu en fejl, der kan opstå, er det, man kalder for en anafase-lagging. Dette sker i anafasen og er en forsinket kromatisk vandring mod cellens ene side i forhold til de øvrige kromatider. Det medfører, at de nye kernemembraner er blevet dannet, og kromatidet dermed mistes. Resultatet af det vil altså blive en karyotype med 45 og 46 kromosomer.